Jeg har valgt at basere den her aflevering på artiklen Elefantgræs i biogasanlæg, der er skrevet af Nikolaj From Petersen, Yin Mi Triolo, Sander Brun, Paul Erik Lærke og Anna Liu, der er studerende på den natur- og biovidenskabelige fakultet ved Københavns Universitet. Jeg vandt den her artikel, den ligger så meget tæt op af det, vi beskæftiger os med på Forlum, nemlig elefantgræs som energiafgrøde. Elefantgræs, eller Miscanthus giganteus, er blevet spået til at spille en stor rolle i fremtiden for miljøvenlige energiafgrøder. På AU Forlum er elefantgræs blevet høstet på forskellige tidspunkter fra oktober til februar. Efter høst er biomassen tørret og findelte stængler fermenteret i forsøgsreaktorer. I reaktorerne er der anvendt podemateriale eller gylle fra biogasanlæg i Fangel og Odense. Metanpotentialet i biomassen er bestemt efter den tyske standard VDI 4630, så resultater de kan sammenlignes med andre typer biomasse, eller fra andre forsøg, resultater fra andre forsøg. I forsøgene med elefantgræs lykkedes det at udvinde omkring 115 liter metan per kilo organisk tørstof, og det er ret lavt, når man tager i betragtning, at rejgræs har opnået hele 400 liter, liter metan per kilo organisk tørstof. Det er det høje ligninindhold på omkring 12%, der er skyld i den dårlige metanproduktion. Lignin det kan ikke nedbrydes under anaerobe forhold som i en biogasreaktor, og ligninindholdet ændrer sig, men ligninindholdet det ændrer sig dog i elefantgræs alt efter årstid. Så ligninindholdet det er lavest omkring oktober og stiger derefter, hvilket vil sige, at det bedste resultat vil komme ved at høste i oktober, fordi ligninindholdet er lavest der. En anden faktor, der spiller ind på den dårlige metanproduktion, det er, at kun stænglerne, der blev brugt til produktion af metan i de her forsøg. Hvis al biomassen blev anvendt, ville resultaterne være bedre, fordi bladene udgør omkring 30% af biomassen, når planten den høstes i oktober. Grunden til, at elefantgræs er en vigtig energiafgrøde, selvom den ikke er produceret, selvom den ikke producerer så meget metan, det er, at den kan producere langt større mængder tørstof per hektar end andre afgrøder. Elefantgræs det kan producere 20 tons tørstof per hektar, mens majs kun kan producere 12. Elefantgræs har heller ikke brug for meget næring i jorden, før den kan vokse meget, hvilket er godt for landmandens økonomi. Via forarbejdning af elefantgræsset er det også muligt at sænke ligninindholdet og dermed øge metanproduktionen med omkring 80%. Artiklen den klargør dog, at det er nødvendigt med udvikling af bedre og billigere forarbejdningsmetoder af elefantgræs, før det med fordel vil kunne anvendes i biogasanlæg i dag. Artiklen tager fat i den problemstilling, der er, at menneskeheden konstant er på udkig efter nye og mere miljøvenlige energikilder. Biogas er en mulighed, men her er der konstant behov for bedre og mere effektive supplementer til gylle. Og det her elefantgræs, det kommer ind i billedet, det er billigt at tage voks på sin mark, og det giver et meget stort udbytte af tørstof, og via forarbejdning, så vil det også give et meget stort metanudbytte. Og det er så her, den anden problemstilling udspringer fra, fordi uden forbehandling, så er elefantgræs et meget ineffektivt energiafgrøde, sammenlignet med f.eks. rejegræs eller majs. Vi har som sagt været på Forlum, hvor vi har lært om elefantgræs, og dens anvendelse som energiafgrøde, hvilket også er derfor, jeg har valgt den artikel, som jeg valgte. Det vi så på Forlum, det var, hvordan man blandt andet sampler, altså finder og udvælger elefantgræs til tests eller prøver. Her er det vigtigt, at de udvalgte emner er tilfældige, men det er også samtidig vigtigt, at man kan udvælge dem på en façon, som kan rekreeres til senere forsøg. Det vi gjorde, det var, at vi til opsamling anvender en ramme, der har en bestemt størrelse, hvor så alt elefantgræs det inden for den her ramme klippes ned og bruges til prøverne. Det sikrer, at igen forsøgsresultaterne de kan sammenlignes med andre forsøg, og når prøverne de er indsamlet, så bliver de sendt til forarbejdning, hvilket så kan ske på forskellige måder. Vi gik ikke helt i dybden med forarbejdningen, men nogle steder så bliver elefantgræsset knust og presset til piller, hvor de andre steder bare bliver nedbrudt. Der blev også set på, hvordan et biogasanlæg hænger sammen og fungerer. Generelt set så handler biogasproduktionen egentlig bare om at fermentere noget biomasse og så opsamle gassen derfra. Det lyder ret simpelt, men i realiteten så er det lidt anderledes, fordi man ønsker at få det maksimale metanudbytte ud af fermenteringen. De fleste danske biogasanlæg det er såkaldte CSTR-anlæg, der står for Continuously Stirred Tank Reactor. Det betyder bare, at hovedreaktoren er konstant omrørt egentlig. Så til at starte med, så
Et biogasanlæg har altså en hovedreaktor, eller en hovedtank, hvor størstedelen af biogasproduktionen sker. Før hovedtanken, der er nogle fortanke, hvor gylle og biomateriale opbevares og pumpes ind i hovedreaktoren efter behov. Og i toppen af hovedreaktoren bliver gassen ført videre til gasrensning og derfor til et lager, og derefter så videre til forbrugeren. Der er dog også nogle, en efterlagringstanke, som er forbundet med hovedreaktoren, og i de her tanke så udvindes den sidste gas af biomaterialet, og så sendes den gas videre som alt andet gas. Det resterende biomateriale, det kan så blive sendt ud til landmænd, hvor de kan anvende det som gødning. Hvis man ser på biogasdannelse på et biologisk niveau, så findes der tre trin. Det er hydrolysen, syredannelsen og metandannelsen. Det der sker i hydrolysen, det er at højmolekylære stoffer som polymerer af protein, kulhydrater og fedtstoffer, de bliver nedbrudt. De bliver nedbrudt til det der kaldes lavmolekylære stoffer eller monomerer. Og den her nedbrydning, den sker naturligt, men hastigheden den sættes så op ved at bakterier de udskiller nogle enzymer, der får processen til at gå hurtigere. I syredannelsen så bliver monomererne fra hydrolysen, de bliver nedbrudt til ca. 50% eddikesyre, 20% kuldioxid og 30% andre kortkædede fedtsyrer. I den sidste fase, metandannelsen, så bliver metanen, som navnet antyder, dannet. Og det er de bakterier, der hedder metanogener, der står for det. Metanogener, det er en gruppe bakterier, der nedbryder organisk materiale, og under den her proces producerer de metan. Så det er sådan set sådan, metan den bliver dannet. I forhold til emne og besøget på Forlem, så synes jeg, at artiklen den har været meget anvendelig og relevant, fordi den kommer omkring fordele og ulemper ved anvendelsen af elefantgræs som energiafgrøde. Artiklen den er på mange punkter dog sådan lidt overfladisk i form af, at der ikke er udført de helt nødvendige forsøg til at drage konklusioner om, hvorvidt elefantgræs egentlig er fordelagtig som energiafgrøde. Artiklen den er sådan lidt tynd i afsnittet om forarbejdning af elefantgræsset. Her fortæller artiklen sådan set bare, at det er muligt at øge metanudviklingen i svært nedbrydelige stoffer med 80%, så der snakkes ikke direkte om elefantgræs, så det kan indikere lidt, at de forsøg, de er endnu ikke lavet, og at det dermed stadig sådan er lidt uvist om, hvorvidt planten vil agere på, som en, altså den vil være en god energiafgrøde. Så den her artikel giver ikke hele svaret på, hvorvidt elefantgræs egentlig er fremtidens energiafgrøde, men den konstaterer egentlig bare, at planten er interessant at gå videre med, for at se om den her forbehandling, den kan øge metanproduktionen, og dermed sådan gør den mere attraktiv, fordi den nemlig har mange fordele, hvis nu metanudbyttet var bedre, så ville de her fordele simpelthen kunne løfte den over andre energiafgrøde. Og derfor så er det også muligt at sige, at den her artikel, den egentlig kun er relevant i tiden, den er blevet skrevet, og det var tilbage i marts 2013. Så den her artikel, den er muligvis allerede overflødig i dag, fordi der kan være kommet en ny artikel, der kan fortælle lidt mere om, hvorvidt elefantgræs det er en rigtig god energiafgrøde. Her til sidst, så vil jeg gerne snakke lidt om biogas som energikilde, sådan generelt. Biogas, det er et miljøvenligt alternativ til kul og olie, og det er en energikilde i udvikling. Den har dog sådan lidt problemer. Først og fremmest så kræver den her energikilde, at der er noget at fermentere, en form for organisk materiale, og det skulle gerne komme fra planter. Det er muligt at anvende afgrøder som f.eks. majs, men det er en idé, der er blevet kritiseret for, at man her anvender egentlig en potentiel næringskilde til produktion af energi, når den kunne være anvendt til at mætte en hel befolkning i f.eks. Afrika. Et andet problem med den her energikilde, det er, at den har et utroligt stort aftryk i landskabet. Altså, den fylder rigtig meget, og det er fordi, at den her energikilde, som sagt, den bruger en form for organisk materiale, og det er planter, og de skal gro et eller andet sted. Der skal altså bruges meget plads på marker, hvor de her energiafgrøder, de skal gro, og hvis den her energikilde, den skal anvendes i meget stort målestok, så betyder det, at en meget stor del af landarealerne vil skulle bruges til at gro energiafgrøder, så det er egentlig langt fra en komplet energikilde, men det er et rigtig godt alternativ til kul og olie, fordi det nemlig er miljøvenligt.